Mit navn er Senja, jeg er pædagogstuderende, og i den her episode vil jeg dele et forløb, jeg lavede med en gruppe børn på 3-4 år, hvor vi sammen udforskede, hvordan man er en god ven. Jeg valgte at arbejde med temaet venskab, som en måde at styrke børnenes sociale samspil og empati. Jeg havde lagt mærke til, at nogle børn ofte endte uden for legen, ikke fordi de ikke ville være med, men fordi de ikke helt vidste, hvordan man skulle spørge eller hvordan man skulle gøre. Jeg vil gerne se, om et pædagogisk forløb, som jeg udviklede, kunne give dem nye redskaber til ligesom at forstå og deltage i fællesskabet. Vi startede med en dialogisk læsning, og bagefter så talte vi om, hvad det egentlig betyder at være en god ven. Børnene kom med deres egne bud, som man skal sige undskyld, man må gerne lege sammen, man skal spørge, man må være med. Og så tegnede vi de her venskabsregler, eller skrev de her venskabsregler på nogle plancher og hængte dem op på stuen. Så har vi lavet noget rollespil med nogle hånddukker, hvor børnene selv har skulle hjælpe dukkerne med at løse konflikter. Og der kunne jeg tydeligt se, hvordan de begyndte at bruge ordene fra de samtaler, vi har haft. Det, at man skal sige det med en rolig stemme, eller han blev ked af det, så skal man trøste ham. Og det, der slog mig mest, var, hvor meget børnene spejlede sig i hinanden, men også i mig. Når jeg mødte dem med ro og nysgerrighed, så gjorde de det samme over for hinanden. Men jeg opdagede også, at der stadig var nogle børn, der havde brug for støtte til at blive inviteret med ind i en leg. Og her der blev det tydeligt, hvor meget relationer er noget, vi voksne aktivt skaber betingelser for. Ved ligesom at dokumentere mit forløb med billeder og børns udsagn og tegninger, har jeg kunne se udviklingen både sammen med min vejleder, men også selv, når jeg kigger tilbage på de her billeder. Jeg har lært i det her forløb, at relationer ikke bare opstår, de opbygges. Det tager hver dag, og det tager små øjeblikke af samspil at ligesom kunne se det. Men når jeg som pædagog skaber plads og tid og nærvær, så lærer børnene ikke kun at lege, de lærer også at være en del af noget. Tusind tak, fordi du lyttede til Stemmer fra stuen. Små stemmer, store følelser. Jeg håber, vi ses i næste afsnit.